Apples opgave også lige den gode lyd på, men det gør jeg bagefter, for jeg gør den her nu, og så kan jeg også sætte mikrofonen til bagefter, når jeg træner imens. Så det er meget smart, så skal vi lige gøre det her. I gør sådan her, jeg har lige spist lidt usund i dag, så ja. Lidt usund i dag har jeg spist, så nu skal jeg til at træne og til at få det væk, og ja, jeg må nok hende til at træne lidt mere, så det skal jeg bare huske, når jeg spiser lidt usund, så skal jeg træne noget mere. Så. Sådan der, som I kan se her, så har jeg taget mere kilo på, jeg har taget en ekstra. Jeg har taget en ekstra lille vægt på en af hver side her. Så jeg bruger, jeg tror jeg løfter 5 kilo nu, tror jeg, og så har jeg en på 6 kilo. Så let's go, de bliver godt nok hurtigt løse dem her. Nå, lad os prøve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 10, 20 på 5 kilo. For to har været 4 kilo, tror jeg. Det kan mærkes det sidste, mand. Fuck. Nogle gange skal jeg lige bøje mig ned i bøje, så strække ud her. Vi prøver igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, og 14, og 14, mand. 15, 16, 17, 18, 19, 20, Ej, det er fedt. Jeg kan mærke, at jeg kan løfte 5 kilo nu. Jeg tror, det er 5 kilo. Ja. Så er det håndgreb. Håndgreb-tid. Så vi prøver at se, om vi kan tage 30 eller 50. Måske 60. Vi siger 50 her. Let's go her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, og så tager jeg forkert, tror jeg. Jeg tror, jeg tager forkert. Jeg tror, vi kom til 48, 48, 49, 63, 64, 55, fuck, det er mærkeligt, 55, 66, 57, 58, 59, 60. Fuck, det sviger. Det var det sidder fucking fast i hænder. Fuck. Det kunne mærkes med, var det 60 jeg tog? Ja, 60. Fuck, det kan mærkes med hænder, de bare stramme helt vildt. Fuck. Jeg skal lige have noget vand her.
Selvfølgelig skal vi løfte mere her, ikke også? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Åh, jeg skal lige tage 10 her. Okay. Men det er fandme fedt, at jeg kan mærke forskel, jeg kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og det tror jeg, jeg tager forkert. 10. Jeg burde lige tage 10 mere. Hvis jeg kan. Jeg burde lige tage 10 mere. Skal lige strække ud, kan jeg mærke. Fucking, jeg mærker, det syre i mine muskler nu. Eller hvad det hedder. Jeg ved ikke, hvad det kaldes syre. Men altså, det spiller bare sådan. Det spiller i mine muskler. Det betyder det vel lidt godt. At det giver sig. Eller hvad det hedder, men får muskler. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det kan jeg sgu ikke lide. Vi tager 6 herovre. Den her arm, den er helt færdig. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg er helt færdig nu. Jeg sidder lidt nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 18, 19, 20. Nu kan jeg ikke mere her. Jeg har taget med alt, hvad jeg plejer. Og skal vi lige tage det sidste, hvis jeg kan det? Start herovre måske. Okay. Så mangler jeg 7, 8, 9, 10. Så mangler jeg 4. Det burde jeg godt kunne tage. Så har jeg taget 10. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det var 7. Det var 6. Nej, det var faktisk 4, jeg skulle tage. Nå, så tager vi 6 herovre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi tager lige med der. Sådan der. Man kan godt mærke det. Se det lidt. Jeg skal have vand. Jeg havde troet, jeg ville kunne løfte her, mand. Let's go, mand. Fuck, let's go. Glem lige. Skriv lige. Er der ingen sinde? Der er bare. Man. Ja. De vokser sgu. Jeg husker også, hvis vi er i gang med en mere træning her, kommer til at være i den samme video her, med bare ud det gode lyd her, fordi jeg ikke lægge det sammen, desværre. Jeg skal træne noget biceps, så jeg har lige fået nogle andre øvelser. Derfor er den helt nede på. Det kan måske gå lidt mere. Jeg vil hellere starte stille ud roligt ud, så nu har vi fundet en anden øvelse til det. Og det er, hvor jeg gør sådan her. Og jeg skal have to hænder, det er klar. Sådan her, der så holdt, at jeg holdt den forkert før. Så, let's go. Nå, jeg ved ikke, om jeg gør det rigtigt nok, men det må jeg lige se på, ellers må jeg lige se videoen igen. Ligesom at du fanges i går. Suburbia and Vandays, eller hvad det hedder. Jeg tror, jeg var der. Nu går du. Jeg ved ikke, hvis man hedder det. Så nu er jeg... Nu er jeg svinger. Jeg er fuldt rigtig dag. Så er jeg fuldt svinger.
Kom så. Fuld angreb. Fuld angreb. Jeg skal restaurere. Lidt hurtigt. Det er aldrig nogensinde set godt det her, mand. Det ser lidt usynligt og bare fuld angreb, mand. Jeg er lidt færdig. Nå, det var lige lidt sjov video her. Så jeg vil gøre speed up video nu, så vi ses senere lige. Jeg er allerede færdig. Så prøver vi. 1, 2, kom. Det er sådan her. 1, drej. Sådan her. Skal lige huske det. Ja. Jeg mærker det. Musklerne. Så skal vi her. Så går vi her. Mere kilo på det her, hvis vi gør det her. Det er 5 hårdt at løfte på den anden hånd her. Samtidig. Okay, ikke mere. Okay, det er hårdt. Det er udsikker. Det er altså hårdt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Så prøv igen. 1, og sådan her. Ej, hvis vi gør sådan her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Du kan mærke sådan her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pause. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det var for mange her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pause. Og så jeg startede, var det herovre? Jeg kan ikke huske. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, jeg sidder allerede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg sveder her. Jeg ved ikke, om I kan næste kan se, at jeg sveder. Lad os lige tage hurtigt nogle håndvægte, bare standard. Bare ligesom det, jeg også kommer med. Bare lave, bare til at stå ud med. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Det kan være andet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vi prøver lige det her. Håndvægt her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Det er første gang, jeg sidder med. Jeg sidder helt. Nå, jeg tror, det var den her træningssag i dag. I dag, men jeg skal heller ikke koste os alt for meget. Så tusind tak, fordi I så med. Husk lige at give video like her, og kommentar hernede. Det er nok en af de længste videoer, tror jeg. Nu må I se, at klipperne er lige der, så vi ses!